I går var en sindssyg dag. Jeg bliver student, og Delaney kommer med huen. Og det var som om Delaney, han gav mig huen på. Så jeg starter med matematik, mundtlig A-eksamen. Det var ikke en eksamen, jeg glædede mig specielt meget til. Det var ganske forfærdeligt faktisk. Lykkelig for at være færdig med gymnasiet. Det var ligesom den første lykke, der ramte mig. Går vi bare amok, altså drikker nogle flere øl og hygger os og jubler og så videre og går mod parken. Der er god stemning. Alle kom bare over og sagde tillykke med huen. Der er også nogen, der kom hen med en fadøl og sagde tillykke med huen. Her har du en gratis fadøl. Så slutter kampen. Det var sindssygt. Landsholdsspillerne laver ligesom deres den der, hvor de løber rundt på alle siderne og jubler. Og jeg løber derned og er pissefuld, og så kaster jeg bare den der hue. Ja, de leger alle sammen med den. Ja, og så lige pludselig kommer Delaney løbende. Han peger på mig, og han tager trøjen af samtidig, og jeg står bare der fuldstændig. Jeg ved ikke engang, hvad jeg tænkte. Jeg stod bare fuldstændig gigamok-agtig. Altså med det samme begraver jeg bare mit ansigt i trøjen og huden, fordi hele min familie og alle fansene stod bare og råbte og skreg bag mig. Du ved, før kampen var det jo bare sindssygt, at folk sagde tillykke med huen. Men nu kom folk ligesom over og var sådan der, what? Vi så det, vi så det, det var dig. Nu er jeg bare blevet kimet ned. Hallo? Wow. Der er ikke noget givet ansigtet med, at han tager over. Det var måske den bedste dag i mit liv. Og i dag har jeg vurderet det samme, eller sådan. Det er jeg ret sikker på, at det i hvert fald ikke bliver fysisk muligt at glemme den dag. Delaney, han har lækkert hår.